Goddag, og velkommen til webinar, Tips og Tricks webinar med EG Lønservice. En lille agenda for, hvad vi skal prøve at tale lidt omkring. Det bliver ikke sådan decideret voldsomt meget med sådan praktiske ting om tips og tricks, men det bliver sådan en lille opsummering af de nye lønarter og hvad der sådan er sket i den henseende. Ændrede satser. Det håber I alle sammen er bekendt med, at det er noget, vi har arbejdet lidt med her inden for det seneste stykke tid. Vi har ændret satser den 2. maj. Hvis I er i tvivl om, hvilke satser vi har ændret for jer, så kan I finde overblikket inde i Dropbox. Jeg skal huske lige at gøre opmærksom på, at der hvor vi har ændret satser, der har vi jo gjort det efter den aktuelle sats. Det vil sige, at man har I på et tidspunkt afviget med 10 øre for eksempel, jamen så er den ikke blevet rettet. Så det skal I lige være opmærksom på. Men hvis den har stået med den aktuelle sats, så er den også blevet rettet. Både på tilknyttede lønarter og i de lønlister, som var oprettet på pågældende tidspunkt osv. Ja. Og en særlig opmærksomhed skal der nok være omkring de ændringer, der var på pensionssatserne, hvor arbejdsgiverandelen steg med 1%. Hvis den har afviget fra 11 eller 11,15 eller 10, det er allerede inde under huden, men hvis det er afviget fra 10 eller 10,15, jamen så skal I lige være opmærksom. Ja. Ja, og så kræver det selvfølgelig også lige opmærksom i jeres tidsregistreringssystem og sagsstyringssystem, at de også får opdateret satserne der. Yep. Så håber jeg også, der er en del af jer, der har lagt mærke til, at der er kommet nye satsark ind i vores Dropbox. De ligger derinde under en mappe, der hedder satsark per arbejdsgiverorganisation. Der er meget godt at hente der til tvivlsspørgsmål. Vi har også her til den her udgivelse kommet med et nyt design, som er væsentligt anderledes end hvad det har været tidligere. Vi har prøvet i mange år bestræbt os på at holde os på en side, men efterhånden så er det simpelthen blevet en for stor en begrænsning for os, så at vi skal undlade væsentlige detaljer, og det synes vi ikke vi skal på de her satsark. Så derfor så har vi lavet dem lidt om, og vi håber at det også falder i jeres smag. Men I er altid velkommen til at give os feedback, det vil vi meget gerne høre, både negativt og positivt. Det er vigtigt for os, at de også bruger de værktøjer her, fordi det er en hjælp til jer i hverdagen. Yep. Så lidt omkring noget af nybrudene i de nye overenskomster, der kom her til 2025. Der er jo givet nogle flere frihedsrettigheder. Godt nok uden løn, men med betaling fra den særlige opsparing. Jeg vil prøve sådan lige at gennemgå hver enkelt af dem her. Og så kan I se der med fed skrift, så er det lønarterne, vi har udviklet og udgivet til det. Barns første sygedag, det er der overhovedet ikke ændret på. Det er stadig med løn og med den sats, som jo så er siddet, men den sats, som er. Barns anden sygedag har også været der i de fleste overenskomst tidligere, men nu er den så blevet udvidet med en barns tredje sygedag. Og i begge tilfælde, jamen så er det noget, hvor det skal tages fra den særlige opsparing. Vær opmærksom på her, at jeg ikke har skrevet noget om anciennitetskravet, fordi at så skulle det have været en længere smøre, fordi der er forskellige anciennitetskrav afhængig af, hvilken overenskomst man er på. Så det undlader jeg at tage med i det her.
Så er der kommet lidt om børns omsorgsdag. Den minder jo rigtig meget børneomsorgsdagen, som vi har kendt tidligere. Børneomsorgsdagen var fra forældrene. Nu er der kommet en børneomsorgsdag, som er for bedsteforældre. Betingelserne er lidt de samme. Det gælder også kun for børn under 14 år. Og der er også maks 2 til rådighed per år. Og når jeg siger per år, så er der lidt forskel fra overenskomst til overenskomst, om det er ferieår eller om det er kalenderår. Så det er jeg heller ikke lige med her. Samtidig med også her, der er forskel på ancienniteten. Men fællesnævnerne er for dem, at det er for børn under 14 år, og man har maks 2 per år. Så vil vi, det er faktisk ikke en ny ting omkring det her barns lægebesøg. Det har der også været med tidligere. Vi har bare ikke haft en lønart for det. Derfor har jeg den med nu her. Og det gælder sådan set de samme betingelser som de øvrige. Det er ikke en dag, hvor man kan få løn, men man har som medarbejder rettighed til at spørge fri. Og så skal man have lønnen fra sin særlige lønopsparing. Så er der kommet den nye igen, som hedder ledsagelse af nærtstående. Og den har sådan lidt 2 ben i sig. Men der er i hvert fald mulighed for at ledsage nærtstående til akutte nødstilfælde, planlagte helbredskonsultationer, behandlinger, møder med det offentlige myndighed osv. Hvis ens tilstedeværelse er påkrævet. Af dem har man maks 2 dage. Så er der også nogle dage, som også hedder ledsagelse nærtstående, men hvor der er tale om kritisk sygdom eller udredning for kritisk sygdom, så er rettigheden forlænget til 5 dage. Så hvis man bonger den helt ud, så har man 2 plus 5. Men hvis der er tvivlsspørgsmål om det, så ræk endelig ud til DI, indtil at vi har noget erfaring mere om det her. Fordi hvornår der er tale om det ene eller andet, det er DI, der ligesom skal definere, og jeres arbejdsgiverorganisation, der skal definere det. Ja. Men alle de her nye lønarter, de er i systemet og er udgivet og kan bruges. Der hvor der er et maks antal på, der har vi også puttet den ned i frihedsfeltet, så det kan ses dernede, at hvad antal der egentlig er blevet afholdt på medarbejderen. Og I har selvfølgelig mulighed for at gå ind og søge ud på saldo for tilknyttet lønner, eller for saldo for udvalgte lønarter, og taste de her lønarter ind, så kan I se, hvor mange dage der er blevet brugt. Så en ting, som I også lige skal være opmærksom på i de nye overenskomster her, det er forlænget sygelønsperiode. De nye overenskomster, de har forlænget den periode, hvor medarbejderen modtager løn under sygdom og til skadekomst. Og den periode, den er forlænget med 3 uger. Så det kræver lige lidt opmærksomhed der. Forhåbentligvis så er det ikke særlig tit, at vi kommer helt op og makser den ud. Det tror jeg da, at vi virkelig gør så tit. Men vær lige opmærksom, når I når til de perioder der. Ja. Så lidt aktuelt, så skal vi jo være opmærksom på her i maj måned, at ferietillægget bliver udbetalt. Langt de fleste af jer har valgt at få det udbetalt automatisk, så systemet går ind og genererer det og lægger det på. I kan se det, når I lønsimulerer, så står det med der. Hvis I er i tvivl om I har det, så kan I gå ind under arbejdsgiverkoder og se om det er automatisk udbetaling. Hvis I også har løntillæg til udbetaling 2 gange, så er det også nu, at det kommer til udbetaling. Og det kan I også se herinde under koder, om hvad I har valgt der. Men det er lønarten 8920 og 8961, der bliver brugt til de 2 ting. Nu når vi lige taler løntillægget, så er der i overenskomsterne også omtalt det. Og løntillægget, det er selvfølgelig det her løntillæg omkring afskaffelsen af store bededag, hvis det skulle være uklart for nogen. Men
Der er mulighed for i overenskomsten, at man kan hæve ens ferietillæg med 0,55%, og så ellers bare følge ferietillægget. Vi er i gang med lige at finde ud af, om vi skal rette noget til i forbindelse med systemet i forhold til det. Ellers så anbefaler vi også helt klart, at man gør det fra et ferieårs skifte, så det bliver lidt nemmere at gennemskue også for jer. Så vi skal nok komme med noget mere information, når vi nærmer os lidt omkring det. Lidt omkring, hvad I kan vente jer, der sker i systemet den kommende tid. Vi er i gang med at udgive nogle nye lønlister, som I kan vælge mellem, når I opretter. Og det gælder på DI og teknik, jer der er omfattet af de overenskomster. Jeg prøver lige at vise et overblik over, hvordan de så kommer til at se ud. Til venstre har I et overblik over, hvordan de gamle ser ud, og til højre de nye. Som I se, så er der tilføjet nogle nye, og alle dem, der hed fuldstændig før, hedder nu total. Men der, hvor der er blevet tilføjet nogle nye, det er til de timelønnede medarbejdere. Vi ser, at nogle gange kan det godt være lidt svært at definere de her datoer, og derfor har vi så hjulpet, hvis man kører fra den 20. til den 19., jamen, så vil systemet altid gå ind og tildele det. Og det er egentlig den dato, som DI udstikker, er den rigtige at køre med, hvis man kører på DI's overenskomst og kører med månedsløns betaling. Teknik, der igen har vi også udgivet nogle, men det er nogle andre. Og de har sådan lidt en anderledes formulering omkring det. Der har de lønperiode slut, hvor i den 20. indgår. Og den kan godt være lidt kryptisk at finde ud af nogle gange. Derfor så vil vi rigtig gerne hjælpe med at have lagt det ind i systemet. Så når I vælger den her total måned time, jamen så går den ind og definerer perioden. Det her det bliver lagt på systemet på torsdag, så derfor så kan I komme ind og bruge det. Det gælder for alle, ikke kun på D og teknik, at der kommer ændring i, om den hedder fuldstændig eller total. Det kommer til at gælde alle. Men de nye muligheder for definering på de månedsløn timelønne, det er D og teknik. Så er vi rigtig godt i gang med NemKonto, og det forventer vi, at det kommer her i sommer. Vi skal nok kommunikere noget mere omkring det, men det er i hvert fald noget af det, som er tæt på at være i støbeskeen. Så arbejder vi også på import af ferie fra virk.dk, forstået på den måde, at du inden fra virk.dk kan udlæse en fil, og den vil vi så gerne kunne oplæse eller uploade ind i systemet. Så arbejder vi på en løsning med fridage, hvor du også kan se tildelingen på en anden måde, end du kan i dag. Så at systemet kommer til egentlig at defineres ud fra, hvilken overenskomst medarbejderen har. Så kommer vi også til, inden afslutningen af det her ferieår, have jer til at tage et valg, om I vil blive ved med at beregne, som systemet gør i dag, med hele og halve dage, eller om I vil gå over til at beregne med decimaler, altså at den hedder 2,08. Og det er det, der bliver vist i systemet. Det kommer I til at høre meget mere om. Og så arbejder vi rigtig meget på en ny hjælpeside, som afløser for Dropbox. Så er klokken ved at rende ud, kan jeg se. Men tak fordi I så med. Næste webinar er den 17. juni. Så er der kursus den 12. juni i Kolding, og i IKAST den 19. juni. Yes, jeg tror det var det for nu. Mange tak fordi I så med. Glæder mig til at se jer igen den 16. juni. Ha' det godt så længe. Hej.